Hvorfor? Hej. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg skylder en mand penge, og da jeg ikke har pengene, vil jeg gerne have hjælp til at dræbe ham. Hvad er der sket? Det hele startede for et par måneder siden. Jeg vil gerne hjælpe dig, men få noget til gengæld. Invitation mod til kaffe, eller give et venskab. Det er det eneste, jeg vil have. Bare et venskab. Vil du være min ven, gudfar? Selvfølgelig. Jeg sætter en mand på sagen nu. Tak. Ja, jeg så en for et par dage siden. Hvordan så hun ud? Han havde strøget trøjer på bukser på. Jeg tror godt, jeg ved, hvem det er. Tak for det. Vær så god. For efter 1-0 var Island aldrig foran i kampen, hvor Danmark til tider leverede på et højt niveau. Hvor lang tid har du siddet her? Jeg er næsten lige kommet. Jeg skal lige og snakke med dig. Det er vigtigt. Hvad har du skudt min søster? Jeg har ikke skudt nogen. Min nabo har set dig gå ind i mit hus. Ja, okay, jeg bliver så tvunget. Af hvem? Det siger jeg ikke. Jeg spørger dig igen. Hvem tvang dig? Min gudfar.